Det her det er en introduktion til en kort mindfulness meditation. Og stilen er lidt lagt an efter programmet Mindfulness-baseret stressreduktion. Så hvis lytterne ser en har lyst til at være med, så det første vi gør, det er, at vi sætter os behageligt til rette. Og man er velkommen til at lukke øjnene eller lade blikket ligesom være blødt fokuseret ned mod gulvet. Og mindfulness er en træning af et bevidst nærvær. Vi starter med at lægge mærke til helt enkelt kontakten til stolesædet, som du sidder på. Og det er ikke at tænke på det eller forestille sig det, det er at mærke det helt konkret, at bagdelen har kontakt til stolen. At kroppen den sidder lige her. Du kan også lægge mærke til fornemmelsen af dine fødder og føddernes kontakt til gulvet. Og så træk vejret med den fornemmelse af kontakten til stolesædet og føddernes kontakt til gulvet. Du kan også lægge mærke til armene og hændernes placering. Og så sidde med en ret ryg. Og bare gør det så godt du kan. Rygsøjlen er ikke stiv, men fleksibel. Sådan en opret og en vågen og værdig indre holdning. Og så det næste, når du er klar til det, det er at bringe åndedrættet i fokus for opmærksomheden. Og du kan fokusere opmærksomheden lige ved næseborene, omkring maven, den nederste del af maven ved bugmidten, eller omkring brystkassen. Prøv at lægge mærke til der, hvor den fysiske fornemmelse af åndedrættet er mest tydelig, lettest tilgængelig for dig. Og så prøv at gå tæt på oplevelsen af åndedrættet lige der. Prøv at lægge mærke til, hvordan du sanser og registrerer den her indånding og den her udånding. Igen, det er ikke at tænke tanker om åndedrættet eller forestille sig det, det er at mærke det og sanse det. Og så godt du kan, se om det er muligt ligesom bare at iagttage, at kroppen den trækker vejret. Så der er ingen grund til at regulere og styre åndedrættet med viljen. Så læg mærke til, at når der er en indånding, så er der samtidig bevidsthed om, at det her det er en indånding. Og når kroppen ånder ud, så er der bevidsthed om, at det her det er en udånding. Så godt du kan holde fokus på din oplevelse af kroppen, der trækker vejret. Den her krop, der sidder lige her. Og så godt du kan tillade dig selv at
lægge tanker om fortiden og fremtiden til side, til fordel for at lade åndedrættet ligesom fylde og tage plads i opmærksomheden. Så du forankrer din opmærksomhed i kontakt med den her indånding og den her udånding. Og så kan du følge hele indåndingen og hele udåndingen. Før eller senere, så vil der opstå tanker, som tager opmærksomheden væk fra åndedrættet. Og lige der, hvor du opdager det. Lige der, hvor du bliver bevidst om det. Så bare anerkend det, at der er tanker, der har taget opmærksomheden væk. Og så venligt bring opmærksomheden tilbage til åndedrættet. Og så start på ny med den her indånding. Den her udånding. Så kan du her til sidst udvide opmærksomheden til hele kroppen. Prøv bare at lægge mærke til, hvad er din oplevelse af fornemmelsen af hele kroppen på en gang, mens du sidder lige her. Hele kroppen og også oplevelsen af åndedrættet samtidig. Det kan næsten være, som om du trak vejret med hele kroppen. Fordi du både mærker åndedrættet og oplevelsen, fornemmelsen af hele kroppen på en gang. Så kan du lægge mærke til lyden omkring dig, som hele tiden har været der. Men nu på en måde, hvor du lytter med et nærvær. Er bevidst om lydene, mens de opstår, kommer og går. Så kan du lægge mærke til kontakten til stolesædet og føddernes kontakt til gulvet. Tag en lidt dybere indånding og måske stræk armen op efter, hvis du har lyst. Åbn øjnene, hvis de har været lukket. Så tag den opmærksomhed med dig videre til resten af din dag.